Velkommen til Ditlevsdal Bison Farm, Europas største bisonfarm med omkring 300 amerikanske bisonokser. På vores guidede ture kommer du helt tæt på de store bisonokser. Du får viden om deres adfærd og hører spændende historier om vores oplevelser med dem. I gårdbutikken kan du primært købe vores bisonkød og bisonspecialiteter. Her er også indrettet en lille café, hvor du for eksempel kan nyde en kop kaffe med kage, en kold øl eller en is. Restauranten har åbent hver fredag aften året rundt, og her har du mulighed for at nyde vores lækre specialiteter med bisonkød. Se vores menuer på hjemmesiden. Vi anbefaler jer altid at bestille bord. Vi holder åben året rundt for alle typer arrangementer på minimum 20 personer. På Ditlevsdal kan du afholde alt fra mindre sammenkomster til store selskaber. Vi holder sommeråbent 10. juli til 10. august, onsdag, torsdag, fredag og lørdag fra kl. 11 til 22:30. I denne periode sker her en masse sjov for hele familien. Se programmet på vores hjemmeside, ditlevsdal.dk. Vi glæder os til at se jer.